You wait for a long time? Yes. Der er vist noget galt her. Hvor er det der, Pelle? Lukas! Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det, der er sket? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod. Du skal ikke høre på, hvad de siger mig. Jeg kender min lille pige, og hun lyver ikke. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Hvad laver I her? Hvad sker der? Hjem igen, Lukas. Du kan ikke få noget her. Jeg har ret til at købe ind her. Jeg kan godt gå selv. Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. Hvis du har rørt min lille datter... Fint skyld eller hvad? Så får du en kugle i panden. You are not a sick person, are you? Men for helvede, du har ikke gjort noget. Hvorfor lå du min far? Hvad er det, du forestiller, der er sket? Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Vil du sige noget til mig? Hele byen står og hører på dig, mand.